God formiddag og velkommen til det her inspirationswebinar. Jeg hedder Leif og har som altid mine gode kollegaer med. Og vi skal køre igennem et webinar, der var her i 3 kvarters tid. Så vi kører i hvert fald løs nu. Vi kommer fra en virksomhed, der hedder Social Selling Company. Vi er en mindre konsulent- og kursusvirksomhed, og vi blev etableret tilbage i 2014. Det her er ikke en serviet, men en A4-ark, vi skrev på, Eva og jeg, for over 11 år siden, hvor vi snakkede om, at vi skulle lave forretninger sammen. Og bortset fra nogle meget få ting, så laver vi faktisk stort set det samme. Og det vi hjælper med, det er at få øget synlighed og nye kunder via LinkedIn, og det gør vi så i praksis ved, at vi holder masser af inspirationsforedrag, vi laver kurser og workshops, åbne og skræddersyde, vi laver rådgivning og sparring, meget på individniveau, og så driver vi det, der hedder LinkedIn Online-skolen, hvor vi 3 gange om året nogle perioder på 7 uger laver sådan en meget intensiv live online format. Men nok om det, lad os komme i gang med i dags emne. Vi skal nemlig snakke om, hvordan man kan bruge AI til at blive bedre og mere effektiv på LinkedIn. Måden, som Eva og jeg vi kører de her webinarer på, det handler meget om at give jer noget inspiration. Det handler om at tænke sådan i best practice. Vi underviser rigtig mange mennesker hvert år, og sidder ikke og lever af at kigge i forskellige former for tekstbøger. På den der måde, vi baserer alt vores på, hvordan det virker ude i den virkelige verden, ude ved danske virksomheder og brugere. Og så handler det selvfølgelig også om at lave noget konkret videndeling, og så er vi også for at skubbe lidt til jer, udfordre lidt. Spørg meget gerne undervejs i chatten. Vi gør det, at vi kører programmet sådan officielt frem til 11:15. Hvis der er mange spørgsmål, så bliver vi bare ved efter det der, men vi lover, at vi slutter med det officielle program inden for tidsrammen. Så lad os komme i gang med det. Lad os lave en lille indflyvning her til emnet her. Eva, hvorfor er AI egentlig relevant at bruge på LinkedIn? Jamen, det er et godt spørgsmål. Det er det, fordi det er et værktøj, som du kan bruge, når du skal skrive tekster til din indlæg på LinkedIn. Og den kan hjælpe dig til at skrive bedre tekster. Det handler simpelthen om, hvordan du får brug for det, eller hvordan du får det brugt. Og hvis du så også sætter det i system, så kan det faktisk også gøre dig mere effektivt. Så det er jo de ting, som vi vil komme ind på i dybden her i dag. Ja. Og man kan sige, det er jo, nu er her, det var tilbage til november, er det vel efterhånden 3 år siden, at ChatGPT blev officielt lanceret. Så det er jo på den ene side noget, der har været her noget tid allerede, og på den anden side er det stadig nyt for mange, og det er også derfor, vi tager det her emne op på den her måde. Det er jo en ny værktøjskasse med masser af muligheder, og der er mange tilgange til det. Der er nogen, hvor man bruger det sådan meget, meget banalt, så er der også nogen, der laver super avancerede løsninger. Vi er nok et sted i forhold til dagens webinar, og også dem, hvor vi håber I blandt målgruppe. Det handler om at starte meget mere grundlæggende med, hvordan man bruger det, og så handler det meget om det her med, hvordan kan vi bruge det som en integreret del i måden, vi bliver mere kan man sige, aktiv på LinkedIn i den her sammenhæng her. Der er 2 måder, hvordan man kan bruge AI, når det gælder LinkedIn efter vores mening. Den ene handler om at blive mere effektiv, altså spare tid, nå hurtigere mål med nogle ting. Den anden ting, den handler om at blive bedre til at bruge LinkedIn. Det kan øge kvaliteten, korrektur, lave analyser og den slags. Og hvis vi skulle lave sådan nogle hurtige eksempler på, hvad man så kan bruge AI til i den her sammenhæng, det er at generere nye idéer, få noget indspark, få nogle nye vinkler på tingene. Det kan være, at du skal have lavet en serie af indlæg, hvor man tager et emne og prøver at uddybe på den her måde. Hvis du synes, det er lidt svært at komme i gang med at skrive omkring et emne, jamen, så kan du jo få hjælp til at komme ud af skrivekriser. Du kan bruge det til at læse korrektur, kommentering og sådan nogle ting. Det kan måske hjælpe dig med at gøre overskrifterne lige lidt mere skarpe, lidt mere appellerende, lidt mere engagerende på de her ting her. Og så kan det jo også bruges til at genbruge indhold med, enten at man prøver at lave en ny vinkel på det, eller at man prøver at skifte format på de her ting her. Det vi lige vil flage, inden vi går til det spændende, det er også bare lige at sige, sørg nu for lige at tænke jer om, inden I bruger AI. Og der kan man sgu lige spørge dig, Eva, når vi nu underviser, så har vi sådan en øvelse, hvor vi spørger, hvad er fedt på LinkedIn, og hvad er forfærdeligt på LinkedIn. Og nummer 1, det har i mange år altid været det her med, at jeg er træt af sælgere, der bare sidder og sender tomme invitationer, og hvis jeg er dum nok til at sige ja, så begynder de med det samme og pitche. Men hvad er det, der er kommet op på en klar andenplads her inden for det sidste års tid? Jamen, det er jo, hvis man kan se, at det tydeligvis er skrevet, altså teksten er skrevet af ChatGPT eller AI eller andet værktøj, og ikke dig selv. Altså, man kan simpelthen ikke mærke personen. Det er sådan lidt for staccato-agtigt, og der er også noget med nogle emojis og noget, der afslører lidt. Det kan godt være en tekst, der ikke er skrevet af personen selv. Ja. Så det er helt klart på nummer 2 plads med hadeopslag på LinkedIn.
Og der er også mange, der siger det med, lige snart de ser, at den har et AI-genereret billede, så scroller de bare videre. Og det kan jo måske være lidt synd, forstår du nu, det kan jo godt være, at man har ikke haft et billede, og så har man bare fået lavet sådan et fotorealistisk flot billede. Men hvis det gør, at folk de ligesom siger, at det er AI, det gider jeg ikke forholde mig til, så spoler jeg videre, så er det jo skønne spildte kræfter. Og det leder mig lige over til at bruge Morten Mønster her, som arbejder med adfærdsdesign, har et super fedt nyhedsbrev, som jeg kan anbefale, hvor han tilbage i maj måned talte omkring, han brugte lidt parallellen til det her med, om man er ude af noget, når det er løvernes hule. Og der er hans point det med, brugte du ChatGPT, og kom du til at fortælle om det, så kommer jeg sandsynligvis ikke til at læse videre på det her ting. Og han har 2 ting, han lige nævner sådan mere specifikt. Jeg vil anbefale, at man måske går ind og læser det fulde nyhedsbrev. Men han siger det her med, hvis jeg kan se eller mærke, at de billeder og tekst eller en proces er genereret af AI, så bliver jeg faktisk ligeglad med det. Og hvor han også taler omkring det der med, at hvis vi endda er så, nu siger jeg, en dumme og siger, hey, jeg har lige lavet det her opslag, jeg har næsten ingen tid brugt på det, jamen så gør det faktisk endnu værre, fordi hvis vi tror, at det er lavet på de her ting, så tror vi faktisk også, at det er dårligere kvalitet. Og derfor så kan man sige, vi siger jo ikke det med, at man skal spille heldig, og så lade være med at bruge AI, slet ikke, det er ikke det, vi gør. Men du bliver nødt til at se det som en personlig assistent, der kan hjælpe dig med at blive bedre. Det er stadig dig, der skal stå på mål for tingene. Det er stadig dig, der skal sørge for at skrive tingene i den sidste ende her. Men vi kan få noget hjælp til det, vi kan få noget vinkling på noget, vi kan gøre det skarpere, men det skal ikke gøres til en erstatning for dine egne kompetencer. Og det leder mig så også lige over til at snakke om lidt med, hvornår skal man være varsom, og hvornår skal man lade være. Jamen det er sådan noget med, pas nu på, hvis du kommer ind på et eller andet emne, hvor du taler ind i noget, hvor at der kvæg emnet i sig selv kan være sådan en bias, der kan være noget diskrimination i det. Det kan være, hvis man bruger det eksempelvis i persontyper, hvad det nu må være, disk, det ene og det andet, man prøver at bruge det til at få italesat rekruttering, udvælgelse af nogle ting, jamen, så kan der være en risiko for, at den tolker forkert på de her ting her. Og så pas på det her med, nu kalder vi det for vildledning, der med at lade nogen være med at fremstå mere lækker, end du rent faktisk er. Altså, hvis vi prøver at gøre noget meget mere poleret, end det er, så bliver det et problem, og det er jo lidt tilbage til det, Eva sagde der med nummer 2, grund til, at folk de bare hader, eller når de bliver irriteret over ting på LinkedIn, så er det her AI-genereret, fordi det bliver bare noget, hvor man pynter sig med nogle flere, som man rent faktisk ikke har. Og så pas endelig på i forhold til personfølsomme oplysninger, det handler måske mest af alt om, når du inputter noget, så vil jeg i hvert fald tænke mig om rigtig godt, også selvom man laver det i de her indkapslede miljøer, som man også kan lave. Og hvis vi lige skal lave sådan en lille checkliste for at runde af på det her emne, jamen så prøv lidt at tænke over, bruger jeg AI til noget, der rent faktisk skaber værdi? Og der kan man sige, en tankekode være her, at når man nu ser de her, hvor AI kan hjælpe os med at lave sådan en plastikdukke af Eva, der står sådan en action-kvinde, jamen så er det selvfølgelig sjovt i sig selv, den skaber det reelt set værdi, når det kommer til stykket. Kan det her, jeg laver nu, rent faktisk holde vand? Er jeg tryg ved at fortælle, at AI har været en del af processen? Har jeg også tjekket det her med faglighed og fakta? Altså vi oplever, når Eva og jeg, vi bruger det, og vi tjekker nogle ting af, der er man virkelig nødt til at være meget sikker på, at tingene er, som de skal være, for at man overhovedet kan udkomme. Fordi den har altså en tendens til nogle gange, at den finder på tingene. Datasikkerhed er, at vi har lige haft det her for et øjeblik siden, at jeg ikke deler nogle ting her. Og så tænk lidt i, kan du stå på mål for det her endelige indlæg, og de konsekvenser, det får i forhold til det gør med modtageren. Så prøv sådan lidt, det er ikke for at være sådan en, hvor vi skal ødelægge den gode stemning. Jeg synes bare, vi har brug for, at vi lige alle sammen vender os op, og så bruger det her til de rigtige formål, og lade være med at bruge det til nogle ting, hvor vi rent faktisk ender med, at folk de bliver endnu mere ligeglade med de her ting her. Eva, du afbryder endelig, hvis der er nogle spørgsmål, som sagt, sig endeløs, hvis der er nogen. Ja, men der var en god pointe omkring det med varsomhed fra Peter, så tak for det. Ja. Rigtig godt. Lige også bare lidt hurtigt, sådan AI i praksis, det er ikke fordi, at den, jeg kommer til at vise jer nu, at jeg kommer til at gennemgå den her, det er jo egentlig bare for at sige, at der findes jo et hav af sprogmodeller. Nu kommer vi i dag til at snakke meget omkring ChatGPT, men der findes jo, det her det er bare en brøkdel af, der findes virkelig, virkelig mange, men det er jo egentlig bare for at sige, at der er mange forskellige. Det vi, hvis vi skal kode det ned, så lidt overveje, er det en schweizerkniv, du har brug for, hvor at man får en løsning, hvor man kan få det til at lave egentlig mange, i hvert fald godt bud på mange af de her ting, eller er det mere en skalpel på de her ting her? Og hvis jeg nu lige spoler tilbage på den her, så kan man sige, hvis jeg skulle sådan vælge lidt, og det har været vores egen tilgang til det,
jamen så synes vi selv, ChatGPT er den der schweizerkniv, som i hvert fald har hjulpet os rigtig meget. Hvis jeg tværtimod lavede meget tekster, så er det måske mere klogt, jeg vil satse på. Jeg kunne jo også vælge selvfølgelig at købe adgang til begge to. Men det, der måske mest af alt er vores pointe, det er, prøv de forskellige værktøjer af, og så finde ud af, hvad der virker for dig. Langt de fleste af de her kan jo testes af gratis, og så finde ud af, hvad hjælper dig sådan set bedre i mål på de her ting her. Men lad os prøve at komme i gang med at snakke om de konkrete eksempler på de her ting her. Og vi har taget nogle real life, for at bruge et smart engelsk udtryk, i brug her. At vi ligesom prøver at bruge nogle ting, så I ligesom kan se, hvad det er for nogle ting her. Og hvis jeg nu har, at jeg godt kunne tænke mig at få nogle idéer til noget indhold, jamen så kan vi jo netop bruge ChatGPT på den her måde. Og nu har vi været lidt i tv-køkkenet og lavet sådan en instruks om, hvad man gerne vil have hjælp til. I skulle meget gerne kunne se ChatGPT her. Og Jane er med. Det er godt, Jane. Tak. Yes. Og dejligt, at vi må bruge dig. Nu får I lige sådan, hvad det er, vi har gjort her. Så det her, det er jo ikke bare at sige, hey ChatGPT, er du sød og hjælper med at lave et udkast til nogle forskellige forslag, til nogle eksempler på opslag, man kan lave. Så for det første, så gør jeg det, at vi har lavet sådan en indholdsbot, hvor Eva og jeg, vi har den viden, vi har om, hvordan man laver gode LinkedIn-opslag, hvordan er der de her forskellige formater og sådan nogle ting. Og den indholdsbot her, det gør jo så, at i stedet for, hvis man spørger ChatGPT generelt set, så går den jo ud og bruger hele verdens information, alt hvad den har skrabet ind. Her, der er det meget mere specifikt på den måde, som vi tænker indhold på. Og den her indholdsbot, den får I jo så adgang til, at vi sender den i et link til jer i den opfølgningsmail, I får, når I ser, eller når webinaret er overstået. Og der vil I kunne gå ind på den her. Det eneste, der kræver, det er, at man har en registreret konto på ChatGPT. Det skal ikke nødvendigvis være betalt. Og så kan I ellers begynde at bruge den her til at lave noget, eller det, jeg nu viser her. Så her i det her tilfælde, så er opgaven, at vi siger til botten, du er en erfaren teksterfærter, du skal hjælpe Jane med at lave LinkedIn-opslag. Vi kunne godt tænke os, at du selvfølgelig tænker ind i, hvad er det, Jane hun har fokus på. Det arbejder meget om trivsel, reduktion af stress, hjernevenlig bearbejdning af stress. Hun vil gerne lave 5 nye opslag. Vi har defineret nogle strategiske målsætninger for, hvad det er, Jane hun gerne vil være kendt for. Vi har lavet sådan en lille mini-workshop for hende omkring den del. Vi har også fået defineret, hvad det er for nogle kommunikative fyrtårn, hun gerne vil snakke om. Det er sådan noget med et menneskeligt og bæredygtigt arbejdsliv, mental sundhed, stress og forebyggelse, stress og arbejdsglæde, osv. på de her ting her. Så er der sådan en anden ting, vi har lavet, og den kommer også til at vise lige her om lidt, men vi har allerede lavet det, der hedder en tone of voice, det vil sige, hvordan er det, Jane kommunikerer, og der har vi gjort det, at vi simpelthen har taget, og dem uploader jeg faktisk nu til den her del, så har vi taget en række blogindlæg og ting fra Janes website, og dem har jeg har taget 6 filer i alt her. Jeg tror lige her, vi tager her, jeg har 6 filer, ikke 5, sådan her. Og når vi så beder den om at gøre de her ting, skal jeg kopiere den her ind, så den lige tager den rigtige her. Så vil den begynde at læse de her pdf'er igennem, og så følge den her instruktion. Og det, I vil se nu, det er, at man kan sige, at der ikke er, fordi der er noget raketvidenskab i det her. Det er selvfølgelig en god prompt, vi har lavet. Janne og jeg har siddet og arbejdet på den her, fordi den er meget detaljeret på den her måde. Men det, den så også gør, det er jo så, at så laver den simpelthen markant bedre indhold på de her ting, hvor den læner sig op af den tone og stil, som Jane har. Og når Jane så siger, og nu har vi jo ikke tid til, det er inspiration her, det er ikke et kursus, men når så Jane sidder og løber igennem den, så kan hun jo selvfølgelig med det samme begynde at sige, nummer 4 duer ikke, lav en ny udgave af den. Så kan vi selvfølgelig begynde at prompte og arbejde videre med de her ting her. Vi skal ikke bare spise det her. Det er i hvert fald ikke vores anbefaling. Jeg kan måske lige spørge dig, Eva, når den nu kommer med sådan nogle ting her, er det bare haps, og så er det videre, eller hvordan gør du det ting? Ja, ej. Det er jo selvfølgelig, kan man sige, et forslag til, hvad du kan starte med at arbejde på. Så det er jo ligesom kan man sige, et udgangspunkt. Jeg vil aldrig anbefale, at man bare copy-paster og så bruger den tekst. Man skal kunne mærke dig selv i det. Så brug det som inspiration til at få skrevet noget. Ja. Vi har også lige nogle spørgsmål, så du må lige sige til, når du er klar til dem. Jamen, du prøver bare at skyde løs. Ja, okay. Vi starter lige med det første her fra Peter. Han skriver, om det kun er dem, der har plus på ChatGPT, tænker der selv kan lave botten, altså hvis man kan lave sådan en custom GPT.
Man kan sige, hvis vi lige skelner mellem, Peter, om du kan sådan set godt de ting, vi viser her, også den her indholdsbot, som I får adgang til, der kan du sagtens bruge den og prompte med den, ligesom der er eksemplerne her. Hvis du vil begynde at lave dine egne, så skal du have et plusabonnement. Hvis du vil begynde at definere din egen, hvis du vil have en Peter-bot eksempelvis, så kræver det det. Men indledningsvis, så de her bots, som vi kommer til at vise, dem kan I sådan set bruge uden bare I har en registreret konto på de her ting. Og så er det klart lige, Peter, så er der selvfølgelig den her med, hvis man har gratisudgaven. Nu har jeg jo siddet allerede og promptet 2-3 ting, så vil den på et tidspunkt, når man begynder at spørge den mere, så vil den sige, hey Peter, nu går den altså ikke længere, nu skal du vente et eller andet antal timer, fordi det er jo det, der altid er isyet, når det er gratisudgaver, så prøver de at lægge nogle begrænsninger ind i det. Men man kan sådan set godt lave mange af de her promptdel. Hvis du laver din egen, så skal du overhave en plusudgave af det. Ja, jeg har også lige et hurtigt spørgsmål fra Marianne, om I deler prompten og instruktionen. Det gør vi ikke, Marianne, som sådan, fordi det er jo det, vi lever af at træne. Sådan en som Jane har betalt for at få lavet dem her, men det er det, vi laver over i for eksempel i vores LinkedIn sommerskole, online skole her, hvor man kan få træning i de her ting. Altså selv prompten deler vi ikke, men I kan jo selvfølgelig kigge med på videoen, og så prøve at gøre jer en idé om, hvad det er for nogle ting, vi skriver med. Så det her, det var egentlig lige for at vise den første her med, at på den her måde, kan man sige, så begynder Jane jo at kan få nogle konkrete ting ud af det her, og på den måde, så får hun noget, som rent faktisk lever op til de her ting. Og det vi måske også lige kan nævne i den her sammenhæng, det er, nu ved jeg, fordi vi har trænet Jane, og hun er også med i vores sommerskole, at Jane har lavet et, jeg tror det er et Google Docs dokument, Jane har, hvor hun har alle sine tekster. Det har Eva og jeg også. Eva har et Docs, jeg har et Docs, vi har et på vores virksomhedsside. Og det vil sige, at vi kunne også tage hele det tekstdokument, som Jane har lavet opslag på LinkedIn igennem tiden, og så uploade den her, og så sige, du må godt læne dig op af det, men du skal ikke lave noget opslag, der allerede er lavet emnemæssigt på nogle ting her. Så igen, en opfordring fra vores side, det er, gem jeres tekster i et dokument, et samlet dokument, så I generelt kan bruge den i AI-regi. Det der med lige, så har man bare siddet og skrevet det direkte over i LinkedIn og postet det. Det er ikke så godt, fordi så kan du ikke rigtig genbruge teksten. Så sørg for, at når I laver content til websitet, til nyhedsbreve, til LinkedIn, at man gemmer det i nogle dokumenter, så vi kan bruge det til de her ting her. Yes. Ja. Så det var lige et eksempel på de her ting her. Det, jeg også lige vil nævne her, det er den indholdsbot her, som I så får et link til. Jeg skifter lige over og deler her min skærm her igen. At igen bare lige fange det her med forskellen på, om jeg går op i den helt normale ChatGPT, der kigger den jo ud på hele verdens bibliotek, alt det, den har læst ind, når det gælder det her med at lave LinkedIn-indlæg, og det kan også blive okay, men så kan der jo være, da der er rigtig meget amerikansk content, og den er scannet ind, så smager det måske netop lidt det der med, det er ChatGPT. Den her indholdsbot, som Eva og jeg har defineret, jamen den indeholder vores guider for, hvordan man bygger det op. Så jeg vil jo anbefale, at I bruger den, og som sagt, så skal I nok få et link til den. Igen, den vælger at smide noget tekst ind, hvor I siger, hvordan holder den her tekst i forhold til dine anbefalinger. Man kan også bruge den, ligesom Jane gjorde med det her med, at få konkret forslag til at lave indholdsplaner på de her ting her. Så det var indholdsbotten, så I lige forstod forskellen på den her måde. Det, jeg også lige vil vise jer nu, det er, at jeg ved ikke, om I bemærker, ellers så kan jeg lige kopiere teksten ind her en gang til. Det var, at hernede i den her prompt her fra Jane, der er der det, der hedder en tone of voice her på de her ting her. Og det vil sige, at vi har taget noget af indholdet fra Jane, og så egentlig fået den til at lave den her analyse, så den bruger det her med, at når den skal hjælpe med at lave indhold, så skeler den til, hvordan er det, Jane kommunikerer. Og igen har vi lavet en bot til jer, der I kan få, som vi nok skal sende ud i opfølgningsmailen. Så hvis jeg nu tager den her tone of voice analysebot her, så det eneste, vi gør, det her, det er måske den nemmeste af den at bruge, det er, at nu i Janes tilfælde, der har vi taget, og nu kan jeg lige uploade dem en gang til, der har vi taget nogle sider. Det kunne være hendes docs-dokument, vi har taget. Det kunne også være, i det her tilfælde, der er det faktisk blogindlæg fra hendes website, vi har taget og lagt over. Og hvis man uploader dem her, de her dokumenter, der skal jo være noget, at den kan smage på, hvad det er, og der kan man sige, det duer jo ikke. Nu laver jeg lige lidt sjov med Jane. Jane, hun er ved sådan en corporate firma, hvor de er 1000 ansatte, og hun har siddet egentlig bare hapset noget over for websitet. Men så er det jo ikke Janes tone of voice, så bliver det jo lige pludselig firmaets tone of voice. Så det skal jo være noget,
Jane har skrevet, og det har hun. De her blogindlæg har hun selv lavet. Og nu kan I se, jeg skal ikke give den nogen kommando, jeg skal bare smide det her ind i den. Og når jeg så gør det her, så går der et øjeblik, så begynder den at smage det her igennem. Den følger den instruks, vi har for tone of voice-analysen. Og så kommer den her. Vi har sagt til den, prøv lige at komme med 3 nøgleord, der fortæller, hvordan er det Jane, hvad der kendetegner hende. Så er der en her, selve tone of voice-guiden, sprogbrug, ordvalg, sætningskonstruktioner, flow og rytme, tiltaleform, opsummerende skrivetips. Og den her tekst der er her på Jane, det er jo den, vi har kopieret over i den her. Man kunne også bede den om rent faktisk at sige, fint, lav en tone of voice guide, som jeg kan indsætte, før der læses korrektur på mine tekster. Så vil den generere den her nu, som en, nu siger jeg sådan mere komprimeret udgave af de her ting her. Så kan I se, så hjælper den med de her ting. Og det er jo baseret på, at instruksen er, at den har fået at vide, at den skal lave en tone of voice, og så tager vi Janes indhold, og på den her måde får den til at hjælpe med de her ting her. Det håber jeg. Ja. Ja, jamen, vi har lige også kan man sige, opfølgende spørgsmål på det her, fordi det her, det var fordi Jane havde jo en masse tekst, så Peter spørger, hvad nu hvis man ikke har en masse gammel tekst, eller tekst i det hele taget på lager? Hvad gør man så? Altså, fordi så er man jo lidt på bar bund. Ja. Eller hvad? En af måden, det her, det er bare sådan, nu får du det mest lavpraktiske, og forslag, jeg vil kunne finde på at lave, og har foreslået mange andre af vores kunder. Jamen, det er simpelthen, at du prøver at tage et emne, Peter, og jeg ved, det her, det føles helt kikset, når man lige prøver første gang. Men hvis jeg nu skulle tale, vi arbejder med LinkedIn og social selling, sales navigator, virksomhedssider, så hvis nu Eva ikke havde noget som helst indhold, så vil jeg måske sige, Eva, du bliver nødt til at sætte dig ned. Jeg ved, vi har noget præsentationsmateriale, vores slides om, hvordan vi arbejder. Sæt ChatGPT til at bruge den som diktafon. Du kan også bruge din iPhone til at diktere. Og så sige, Eva, prøv at forestille dig, at du bliver spurgt om, hvordan kommer man i gang med at arbejde med en virksomhedsside? Hvad skal man være opmærksom på? Hvilken strategi skal man lægge? Hvad er fælder? Hvad er muligheder? Hvad bør man undgå? Hvad er forskellen på organisk og paid? Og så videre, og så videre. Så sidder Eva måske og indtaler, nu siger jeg et eller andet, 10 minutter samtale, og der må gerne være fejl og og alle sådan nogle ting, men egentlig Eva, hun skulle lave som om, hun havde været til et netværksmøde, hvor hun lavede den samtale. Og den kan ChatGPT jo transkribere med det samme, og så har du i bund og grund noget, du kan bruge, og du skal egentlig bare tale, som om du skulle skrive en besked til folk, det samme talesprog, som du vil få ned i det her nedfælde. Det vil være en af måderne at gøre det på. Ja. Jeg vil passe lidt på med at tage e-mails og sådan nogle ting, fordi der bliver det måske lidt mere sådan, hej Anders, tak for sidst, det bliver noget andet noget. Men det kunne i hvert fald en måde at gøre det på. Ja, men også som Peter, altså hvis du ligesom er bedre til at sidde og skrive, kan du også bare sidde og skrive det. Det bliver jo lavet om til noget skrift under alle omstændigheder. Så, ja. Men det er jo en god idé, hvis man er god til at snakke, så det er jo bare at sætte diktafonen i gang. Ja. Ja, eller sætte optag-knappen i gang. Mm? Så lige for at runde af på den her, det her er jo nok en af de øvelser, jeg vil lave allerførst, hvis det var mig, det er at bruge den her tone of voice bot, I får linket i mailen, og så få fyldt den op med nogle af de her ting, så kan vi meget bedre lave indhold. Og den tone of voice-analyse, man laver, den kan man så bruge i indholdsbotten, så det kommer til at smage af de her ting her. Yes. Så kunne jeg godt tænke mig at bruge et eksempel med, hvordan man kan bruge AI til at lave billeder med. Og her, der kommer jeg ikke til at gå live, fordi det tager noget længere tid at generere, men jeg har lavet en masse screenshots, og igen har vi fået lov til at bruge Jane som eksempel. Og Jane, hun har brug for at få lavet nogle nye billeder til hendes opslag, og det her, det er kærligt men det har Jane, hun er klar på, at jeg har skubbet til hende nogle gange med at sige, jamen, så bliver det måske mange gange lidt de samme sådan selfie-typer, og det kan være svært at lige. Det kan være, at Jane, hun ikke har hjælp til at få lavet nogle billeder og sådan nogle ting. Så i hvert fald så har Jane besluttet sig for, nu vil hun godt prøve at få ChatGPT til at lave noget nyt grafik, så hun egentlig veksler mellem de rigtige billeder, som vi er stor fan af. De her, de er jo kendetegnet ved, at det er rigtige billeder, og det er bare super godt. Det er noget, der virker rigtig godt. Så her, der satte vi ChatGPT til at hjælpe med at lave noget nyt grafik her. Og der sad Jane og jeg som en del af den sparring, jeg havde med hende, og sige, at vi skal have lavet nogle billeder her. Så prøvede vi egentlig bare at starte med at sige, prøv lige at lave et billede af hjernen. Jane arbejder med det her med hjernevenlig håndtering af stress på de her ting her. Og egentlig for lige at få den lidt i gang, den laver sådan nogle tekster, og I kunne se et billede her, hvor den laver et eller andet, så siger vi, jamen Jane vil jo gerne bruge det her til LinkedIn-opslag,
kan du ikke sørge for, at der er lidt plads nede i bunden, så Jane, hun kunne sætte noget tekst ind på. Man kunne også prøve at få den til at lave det, men det var bare fordi, så fik Jane et billede, hun måske kunne bruge til hendes præsentationer. Så vi ligesom bare lige for kommet i gang med at snakke med den omkring billeder. Så gjorde vi det, så fandt vi et rigtig godt billede af Jane, hun havde fået lavet til hendes website, og så begyndte vi sådan set at prompte den her med at sige, kan du ikke lave en udgave, hvor du på en eller anden måde integrerer mig, altså Jane, tegneserieagtigt i grafikken. Og så stiller den nogle uddybende spørgsmål. Skal det være sådan en tegneseriefigur ved siden af hjernen? Skal den kigge på hjernen med taleboble? Og så begynder vi jo sådan set at komme frem med nogle forslag på den her måde. Kan du ikke lave en udgave, hvor jeg står med en venstre arm strakt ud, og hjernen og batteriet placeret med højre hånd? Og så laver den et nyt forslag her. Og det synes Jane så, og det er jeg helt enig i, så bliver det sådan lidt for fotorealistisk. Og det var egentlig ikke det, der var meningen, fordi så bliver det sådan lidt det der med, hvorfor bruge AI på den her måde? Så det vi endte ud med, efter lige at prompte det igennem nogle få gange, det var ikke, fordi det var super avanceret, det var jo, at så få lavet sådan nogle billeder, eller de her, hvor at dem, der i hvert fald er i netværk med Jane, kan i hvert fald genkende, men hvor det netop bliver den der mere karikerede, den her mere tegneserieagtige del, og hvor hun får noget billeder, hun kan lave, der læner sig meget op af emnet på de her ting her. Jeg synes faktisk, at det er en rigtig fed stil, Jane har fået frem, og ved at hun så ligesom har den gemmer den her prompt her, jeg ved, at Jane har et plusabonnement, så kan hun ligesom gå tilbage til den her, arbejde videre med den her, så den beholder de her ting her. Så det er i hvert fald et rigtig godt eksempel på, at man bruger det på en måde, hvor vi egentlig får lidt brugt os selv, ved at vi fodrer det med noget billeder, og så også for at arbejde videre med den her serie. Og det Jane, hun så gør, det er jo så at lave et mix mellem, at så bruger hun billeder af sig selv, rigtige billeder, og så bruger hun de her tegneseriebilleder. Så der kommer noget variation, og alligevel så læner hun jo så op af den her stil på de her ting her. Ja, og Gitte skriver, jeg savner den rigtige Jane, og altså, vi kan jo være helt enige i, at det er jo allerbedst, hvis vi kan bruge billeder af os selv. Det kan jo bare være nogle situationer, det indlæg, vi skal lave, der har vi bare ikke lige noget, der passer. Vi har ikke lige nogen til at tage det billede, og selfie'et, det ligner måske lidt for meget af de andre, vi har brugt. Så det er fint at bruge en gang imellem, men jeg giver dig også ret, det er ikke noget, der skal sådan tage overhånd og skal bruges hver gang. Så bliver det jo også bare, kan man sige, det man ser igen og igen. Ja. Hvad med dig, Eva? Vil du lave det, ligesom Jane har gjort her? Nej, det vil jeg nok ikke selv gøre, faktisk. Altså, jeg kan godt lide dem, men at bruge dem selv, så vil jeg hellere, så må du se at få taget et billede, hvis der. Nu har vi også hinanden, og vi kan få hinanden til at tage billeder. Hvis man ikke lige har, eller der man ikke lige kommer på kontoret eller et eller andet, så må man måske ty til nogle andre slags. Så det er fint at bruge en gang med Jane, det synes jeg, og de er jo meget positivt godt karikeret på Jane. Man kan jo tydeligt se det i hende, når man kender hende. Så, ja. Godt. Skriv ind i spørgsmål videre. Som sagt, vi slutter til tiden kvart i, men fortsætter endelig med at svare på spørgsmål, hvis der er mange flere. Det, jeg vil springe over til eksempel nu, det er, at hashtag er jo stadig noget, man kan bruge på LinkedIn. I hvert fald indtil LinkedIn stopper med helt at bruge det, så vil vi sådan set anbefale, at i hvert fald, hvis man har brugt det, så bliver ved med at bruge det. Men hvordan finder man frem til det? Fordi der igen det er et af de steder, hvor ChatGPT bare finder på nogle hashtags. Det er ikke så godt. Altså, det er bedre at finde frem til nogen, der rent faktisk bruges på LinkedIn. Og her, der har vi et eksempel i forhold til, hvordan man så kan arbejde med det her med, at man kan få bruge. Vi har jo også en hashtag-bot, dansk hashtag-bot, som rent faktisk hjælper med at gøre de her ting. Dem vil jeg lige springe over og bare vise, hvor hurtigt det så er, fordi så behøver man ikke at sætte sig ind i hashtag. Igen, vi vil gerne bruge AI til de rigtige ting. Her, der kan vi blive mere effektive, i stedet for at vi sidder og leder efter de her ting. Så på den her måde, der har Eva og jeg lavet en bot, som i bund og grund kigger ned i en liste på lidt over 400 danske hashtags, og så finder ud af, om de er der eller ej, og så vil sige, den laver forslagene ud for det. Så nu har jeg taget en tekst, nemlig med et opslag, som nu har jeg postet, så jeg har bare fjernet hashtagsene fra det. Men her, der er der et opslag, som jeg har lavet ret lang tekst her med omkring LinkedIn-grupper, om det er noget, eller det ikke er noget. Og det eneste, jeg skal gøre, I skal ikke sige til den, at være sød og finde hashtag. Man putter sin tekst ind, trykker på den der pil her, der gør den, begynder at analysere teksten, så holder den op mod det, og så kan I se her, i løbet af et øjeblik, så får man et forslag til 5 primære hashtag. Den kommer også med en forklaring på, hvorfor man synes det, og man får faktisk også et alternativ, eller 5 alternativer, hvis der var nogen, man synes, og vi anbefaler generelt 3-6 hashtags. Så det er et super godt eksempel på, at vi i bund og grund meget, meget nemt kan få noget hjælp til noget, der er ret kedeligt, i form af at finde frem til de her ting. Og så er det jo at kopiere teksten, markere den, og sætte den ind i slutningen af
opslaget, og så er man klar til at poste, i hvert fald den del, når det gælder hashtagsen her. En sidste ting lige i forhold til det her med effektivitet, jeg lige har på programmet, jeg skal lige dele min slides her igen, det er nogle ting, hvor jeg lige bare har taget nogle screenshots for, at I kan se det som inspiration. Den kommer her. Det er, hvis jeg nu rent faktisk, hvis Eva hun ikke synes, at hun skal arbejde sammen med mig mere, jeg bliver nødt til at lede efter et nyt job, så kan man også bruge AI til det her ting her. Og det, jeg vil vise som eksempel her, det er, at først og fremmest, så starter jeg med at gemme min opdaterede LinkedIn-profil som en PDF. Det vil sige, jeg sidder bare i browseren og siger, jeg sidder og gemme det her til en PDF med alt foldet ud på selve profilen. Så har jeg været inde på jobsektionen på LinkedIn og været søge. Nu har jeg søgt efter noget med salgsdirektører inden for 40 kilometer. Jeg har faktisk fundet frem til et salgsdirektørstilling hos KMD. Og igen har jeg gemt den her som PDF. Så jeg har mit CV, eller min profil, CV. Jeg kunne også godt have mit CV. Og så har jeg den her som PDF. Og det, jeg så har gjort, det er, at jeg har lavet en instruktion, der siger, nu skal du agere, som om du er HR-ekspert med 20 års erfaring inden for rekruttering og jobsøgning. Jeg vil gerne have, at du hjælper med at læse jobopslaget igennem. Du skal læse min egen profil igennem. Du skal lave en analyse, om der er et match mellem mig og det her job. Du skal fortælle, hvis der er nogle steder, hvor jeg er udfordret, og hvad for nogle ting har jeg nogle styrker på. Du skal hjælpe med at lave et forslag til en motiveret ansøgning/CV, og endelig så skal du også komme med nogle bud på nogle relevante spørgsmål. Ikke bare sådan nogle generiske, men relevante spørgsmål i forhold til min rolle, min styrker, min svagheder, og så det, de har brug for her. Og det gør jo så igen, ved at jeg så laver sådan en prompt her, jamen så får jeg lige pludselig et bud på de her ting. Det betyder jo ikke, at jeg bare skal tage den der prompt, eller det output, den laver, og så sige, hey, nu kan jeg bare sende det, voilà, så har jeg lavet det her jobsøgning på under 10 minutter. Det går selvfølgelig ikke. Jeg skal bruge det som værktøj. Jeg bliver nødt til at få det til at smage af live, og tænke det godt igennem her. Men rent faktisk, så da jeg så lavede den her, så var jeg egentlig overrasket over, hvordan den kunne hjælpe mig. Den kunne i hvert fald hjælpe mig med at sige, her, der skal du virkelig sætte fokus på det her, for det er dine styrker. Det der, det skal du ikke nødvendigvis diskutere, om jeg skulle nævne det, men jeg skulle i hvert fald være klar på, hvis jeg blev inviteret til samtale, så skulle jeg være skarp på det. Ja, og jeg synes, du nævner et godt ord, det der med at hjælpe. Altså, fordi det er jo det, vi ligesom skal se det som, at det er en hjælper for os i det arbejde, som vi laver, om vi skal lave indlæg på LinkedIn, eller hvis vi skal søge nyt job, eller hvad vi nu skal. Ja. Men igen, det er i hvert fald, brug det som noget, hvor det hjælper dig videre, og prøver, det kan også spotte nogle ting, du ikke lige har fået set i forhold til et job, i forhold til de erfaringer, du sidder med her. Så det er i hvert fald også et godt eksempel. Sidste ting, vi skal snakke om her i den her del her, det handler jo om, hvordan kan man så blive bedre på LinkedIn? Altså, og bedre for os, det er jo bedre kvalitet, bedre relevans, at man gør sig lidt mere umage på nogle ting her. Og det er det jo ved, at vi rent faktisk kører nogle ting igennem. Og det første eksempel, jeg vil bruge, det er jo, hvordan vi kan få læst korrektur på udkast til indlæg. Og igen er det så smart, at ved at bruge en bot, som vi har lavet en, der hedder Dansk Korrekturlæser. Du kunne sagtens også gå ind og selvfølgelig og skrive i ChatGPT, læs korrektur på den her. Men igen, nu deler jeg lige min skærm herover og går over på korrekturlæserbotten. Så har vi jo lagt noget ind i den i form af at sige, du skal altså gøre noget mere end bare læse korrektur. Du skal læse, du skal også tage stilling til kommaer og kommatering og sådan nogle ting. Du må måske også lige komme med nogle forbedringer på de her ting her. Så hvis jeg lige går over her på den her igen, og så går jeg lige ind i vores Dansk Korrekturlæserbot her. Og nu kan jeg jo egentlig bare tage nøjagtigt samme tekst, mit LinkedIn-opslag, som jeg er klar til at poste, men som jeg lige gerne vil have læst igennem. Smider bare teksten ind. Jeg skal ikke skrive noget på det. Og så går den ellers i gang med at analysere den her del. Og det, der er det smarte her, det er jo nu, vi kunne se her, så begynder den faktisk at markere med fed de ting, som den ligesom vil komme med, ting, der kan rettes på her. Og nu, hvis vi scroller ned i bunden her, så kan I jo se, så kommer den faktisk også med nogle forklaringer på de her ting her. Havde ikke det bedste, i stedet for har, den synes, den skal skrives i datid. Og sådan kommer den med forslag på de her ting, og man kan jo så også godt vælge at få den til at eller komme med de her implementeringer. Der skal jeg være ærlig og sige, jeg ved ikke med dig, Eva, hvordan du har det, men der har jeg lidt på den måde, at der gør jeg altså det, at jeg tager selv over for de her ting, fordi min oplevelse er nogle gange med ChatGPT, det er, hvis man siger, at det må du godt lave, så laver den faktisk nogle gange også nogle andre rettelser. Så skal vi i hvert fald give til den. Du må godt lave et forslag, men du skal kun implementere de rettelser, du har kommet med. Ja, det samme her. Ja. Godt. Jamen lad os lige lave et par eksempler mere her igen. Så lige det her eksempel, der deler jeg sådan set bare tanken i den i form af at tage noget screenshot her. Det er, hvis jeg nu har taget, og det nu har jeg bare været selvisk og taget et af vores egne blogindlæg,
hvis jeg nu falder over en artikel, jeg abonnerer på mange nyhedsbreve, jeg læser mange blogs igennem sådan nogle ting, og hvis jeg nu egentlig gerne vil prøve lige, inden jeg begynder at læse 17 sider igennem, så kunne det jo godt være, at jeg gerne vil have en opsummering af de her ting her. Og der kan man sige igen, hvis man giver den rigtige prompt her, bot, du er verdensmester i at opsummere tekster og har mange års erfaring med at finde ind til kernen i en artikel. Læs nu det her grundigt igennem, giv mig en slags executive summary, og så får vi den her til at lave de her ting her. På den måde kan jeg jo så ligesom sige, okay, har det essensen af noget, som giver mening for mig at læse videre, og så begynder jeg selvfølgelig at læse det meget mere detaljeret på den her måde. Så det her, det var ikke en bot, her var det en konkret, forholdsvis kort prompt, hvor jeg ligesom får noget hjælp til de her ting. Det også kunne bruges til, jeg bruger også nogle gange det, at jeg abonnerer på et par LinkedIn, sådan specialiserede LinkedIn-nyhedsbrev, og jeg har nogle gange så tænker mig, Christ, hvor er det skrevet på amerikansk og det andet. Jamen, så har jeg jo bare lavet en analyseprompt, hvor jeg siger, vær sød egentlig at prøve, og for det første oversætte det til dansk, jeg vil gerne have det, så jeg kan skimme det igennem, og så give mig en dansk opsummering og et summary af de her ting her. Så kan jeg jo meget bedre forholde mig til det her, end jeg skal sidde og køre et eller andet amerikansk. Nu siger jeg nogle gange salgsgas igennem. Så det bruger jeg også meget til igen. Det handler om at gøre nogle ting bedre på den her måde her. Endnu et eksempel, vi lige har, det er, og jeg hopper bare lige direkte herover på ChatGPT her, det her er, at hvis man nu gerne vil lave, nu har vi den her med, at vi har en korrekturlæsning af det her ting, men nu siger vi, at jeg rent faktisk gerne vil have lavet en mere detaljeret analyse af den, inden jeg gør den helt færdig. Og igen, så har vi lavet en, der hedder dansk tekstanalysebot. I kan godt se, at vi elsker det her med bots, og så kan vi godt lide ting, der er danske. Så nu har vi lavet sådan en analysebot her, hvor vi ligesom beder den om meget mere detaljeret at gå igennem. Og igen, hvis jeg nu for tredje eller fjerde gang tager teksten til mit lille indlæg, som I kan se her, så det den gør her, nu læser den ikke bare, nu handler det ikke så meget om stavefejl, det har vi den anden bot til her. Der går den simpelthen i gang meget mere detaljeret at læse det her igennem. Og nu kan I se, så kommer den for det første med sådan et generelt indtryk omkring, hvordan tingene er. Og her der tænker den så meget mere om, I kan godt se, at det ikke bare lige at køre det igennem. Strukturen, hvordan er den på de her ting her? Klarhed, står det tydeligt nok, det her budskab, jeg kommer med? Hvordan er mit sprogbrug? Passer det ind? Jeg kunne også tage min tone of voice og sige, tjek også lige, om den passer ind i forhold til det. Hvordan argumenterer jeg? Og så kommer med nogle forbedringsforslag. Igen, Eva, hvordan, når jeg ved, du også bruger den her, hvordan bruger du det her feedback, den kommer med? Nå, men jeg synes, det er jo meget fint, at den lige tænker lidt videre, og også giver mig lidt udfordrer mig lidt. Men altså, jeg vil heller aldrig gå ind bare og sige ja tak til, hvad du ligesom har foreslået. Altså, jeg skal nok ligesom bruge det af det, som som der giver mening i forhold til det her opslag. Men jeg synes, det er jo meget fint, at man lige kan netop blive udfordret, for tit så sidder vi jo og skriver lidt på den samme måde. Og så er det nogle gange lige, man glemmer en vinkel eller et eller andet, som vi så kan få en mulighed for at få skrevet ind, ikke? Ja. Jeg kan godt finde på, nogle gange, nu sagde jeg faktisk ja tak til den, og så kan man sige, jeg vil igen aldrig tage den her, men så kan jeg godt sidde lidt og skal man sige, okay, den der sætning, den er da lidt bedre end den, jeg har lavet, så jeg får noget inspiration fra den. Men igen, det her er jo, hvis vi vil gå lidt mere i detaljer med at prøve at få analyseret de her ting. Man kunne også bruge det, nu leger vi lige salgstankegang et øjeblik, hvis man nu sidder i Jane, hun har lavet et større oplæg til Dansk Pensionskasse med et eller andet der, så kan man jo også bruge den igen til at løse den der tekst igennem. Så det behøver ikke kun at være LinkedIn-indlæg, vi bruger til at få analyseret. Det kan også være andre ting, at vi bruger den her del her. Ja. Det var egentlig de eksempler, vi havde. Jeg havde måske lige et sidste, som det er bare lidt det der igen med, hvordan kan vi gøre ting bedre. Vi laver rigtig meget sådan nogle strategiworkshops, hvor vi ligesom skal lidt, som vi har hjulpet Jane med, hvad er det, Jane gerne vil opnå på LinkedIn, hvad er hendes kommunikative fyrtårn, hvad vil hun være kendt for, hvad skal hun have fokus på, og så videre, og så videre. Og så kan man sige, når vi så egentlig har lavet det arbejdsdokument, så kan det være en god idé igen at sige, og det er for at gøre vores produkt bedre, at så tager vi egentlig en pdf af vores strategidokument, eller hvis det er et Word-dokument, og så tager vi igen og siger, her er Jans website, her er der noget baggrundsmateriale for os. Prøv lige at løbe det igennem, og så se, har vi fået alt med, eller er der noget, Jan har glemt at tale til os om? Så kan vi på den måde netop også få et bedre produkt ud af i den sidste ende. Så der er mange muligheder på de her ting. Vores opfordring er til jer måske mere, start nu med at gribe nogle af de her meget lavt hængende frugter, hvor det handler om kvalitetskontrol, inspiration, kreativitet og sådan nogle ting. Brug nogle af de her bots, som I får adgang til. De er super nemme. Det kræver bare den her, at I logger ind på. Og jeg skal også lige huske, det glemte jeg at sige tidligere. Vi kan ikke se, hvad I taster ind af informationer, og vi vil heller ikke se det. Det bliver heller ikke brugt til at træne ChatGPT.
derfor skal I stadig glemme at putte personfølelse om data ind i de her ting her. Men det er bare for at sige, vi kan ikke se, det er der kun for at spille jer bedre. Det er det, vi bruger de her ting her til. Vi runder lige af, og så går vi over til, hvis der er flere spørgsmål her. Så afmåningen fra vores side, den er altid det her med, vi kan godt lide det her kinesiske ordsprog med at snakke koge ikke ris, og det siges, at det passer. Kom nu i gang med at bruge AI enten mere eller allerede i dag, hvis ikke du er i gang med det helt konkret. Og man sige, husk nu, du kan stort set ikke gøre noget forkert. Man kan sige, det du skal, der hvor det kan gå galt, det er jo, hvis du begynder at kopiere noget fra ChatGPT, og så bare poste direkte. Lad være med det. Men inde i selve boksen, hvor du sidder og arbejder med det, der kan du ikke rigtig gøre noget forkert. Der er det jo at prøve at træne det her og blive bedre. Og ligesom man har en personlig assistent, der lige skal forstå, hvordan man arbejder, hvad vil have vedkommende til, så gælder det også, når I bliver god til at bruge ChatGPT. Det er fordi, I bliver god til at give den gode instruktioner. Hvis du har fået appetit på mere viden, hvis du skal have noget afklaring eller ønsker dialog, så er der ligesom nogle flere måder, du kan gøre det på. Den ene er at blive ved med at se vores webinar. Vi har et webinar hver eneste måned. Der ligger også en masse blogindlæg over på vores website. Der ligger faktisk over 160 blogindlæg med masser af inspiration, konkrete ting, som man kan gå ind og blive bedre til. Vi har også Social Selling Radio podcasten, der ligger næsten 100 episoder, hvor man så kan gå ind og lytte til tingene. Og så husk man er også meget velkommen til at starte en dialog med os, ved at gå ind og booke sådan et afklaringsmøde. Det er både ufarligt, uforpligtende, og så er det ganske gratis. Og så connect endelig gerne med os på LinkedIn. Skriv måske lige en lille hilsen om, at I har set det her webinar, så vil jeg altid lige have sådan en, hvorfor er det, vi connecter. Og så vil Eva og jeg sige tusind tak, fordi I så med. Vi nåede det til tiden, Eva. Lad os høre, om der er nogle flere spørgsmål, vi skal kigge på. Yes, der er i hvert fald lige et godt et her. Om LinkedIn har en holdning til AI-tekster, spørger Peter, i forhold til visninger og algoritmer. Ja, det har den. Yes. Algoritmen, LinkedIn har, jeg starter lidt et andet sted. LinkedIn har fået virkelig mange klager over, at folk er trætte af AI-genereret indhold og AI-genererede billeder. Og der, hvor de ser det som en trussel, det er jo sådan lidt sjovt tveægget skæg, fordi samtidig så begynder de i hvert fald på deres premium-medlemmer, så begynder de at tilbyde AI-værktøjer, og de er ført hundedårlige, i hvert fald dem, vi har mødt af dem. Så på den ene side, så pusher de selv AI, på den anden side, så har de et problem med, at vi er så mange, der bliver træt af det, så meget, at vi rent faktisk kan ende med, at vi bruger mindre tid på LinkedIn. Så det, de har gjort, Peter, det er, at LinkedIn er også inde, når du poster noget, så er den simpelthen inde og smage på, hvor en stor grad af den her tekst er AI-genereret. Og det gør jo et eller andet sted, at der findes også nogle forskellige tools. Der findes mange, man kan også prøve ChatGPT om at gøre det. Men det her med, at man går ind eller den i hvert fald går ind og tjekker, om den kan se, at teksten den er AI-genereret. Og der kan man sige, jeg bruger selv noget, der hedder ZeroGPT. Og der kan man sige, hvis den kommer ud og siger, nu i den der tekst, I har set her, nu smider jeg den lige ind her i det her sekund her, at der går den ind og siger, at jeg skal lige se den her, det er bare zerogpt.com, så går den ind og siger, at 0% er brugt human written, og det er rigtigt, fordi jeg har 100% selv skrevet den her. AI har kun hjulpet mig med at læse korrektur. Det er human only, det her, der er lavet her. Men hvis der nu stod 20 eller 30 eller 50 eller 80 eller 90%, jeg bruger det nogle gange som eksempler, når vi underviser, så kan du være helt sikker på, Peter, at det går ud over rækkevidden, fordi når sådan nogle services, der de kan smage på noget af AI-genereret, så kan LinkedIn også, og så er der bare en risiko for, at den begynder at skrue ned for de her ting. Så vi kan lige skal lade være med at prøve, det er lidt ligesom i skolen, hvis vi bliver taget i at snyde, så bliver der lagt lidt mere mærke til os, og det går ud over karakteren. Det samme er det her. Vores netværk, de bliver bare trætte af os, vi sidder og laver AI-genereret indhold. Så det skal man være ops på. Ja, jeg skal nok lige komme tilbage til dig, Marianne, men Kirsten havde lige et spørgsmål, der er relateret hertil, så derfor tager jeg lige det først. Hvordan kan den se, at det er AI-tekst? Ja, det den prøver på, det er jo, at den prøver, altså den måde, fordi de her sprogmodeller er jo opbygget efter en masse informationer, de har siddet og trænet på, og der kan man sige, det de prøver på, når AI den sidder og genererer de her ting, det er jo, at den nogle gange laver sådan nogle typiske fejl. For AI, det er, at den gentager sig selv meget. Den siger nogle gange også nogle ting, hvor det er sådan lidt, okay, du siger godt nok meget på, eller undskyld, du siger ikke ret meget på de der 5 sætninger, fordi det er altså egentlig lidt det samme. Så det er fordi, den prøver at fange nogle spor, nogle elementer, nogle bestemte ordsætninger og sådan nogle ting. Det er det, den prøver at spotte på den her måde. Så kan man sige, hvis vi lige går tilbage til Jane som eksempel,
Jane, jeg ved ikke, om du har prøvet Jane, men man kan sige, hvis Jane har brugt ChatGPT til at få genereret nogle tekster, fordi hun har en tone of voice, fordi vi har defineret, hvad det er, med en ret detaljeret måde at gøre det på. Vi har også lavet det her med målsætninger, hvad er det, Jane vil være kendt for, den har fået nogle eksempler. Så er der i hvert fald mindre risiko for, at det bliver noget, der smager meget af det, og så kan Jane jo igen gøre det på den måde. De her tools her, de kan godt gå ind og vise det. Nogle gange så er der igen, at man skal betale for det, men så kan den gå ind og vise, hvis nu Jane, hun kan se, at den siger, at der er 17% af det, der er genereret fra AI, så markerer den det faktisk med gult, og så kan Jane jo gå ind og sige, okay, det kan jeg egentlig godt se, så går ind og laver lidt om det der. Så det er fordi, den prøver at spotte noget, der er sådan, ligesom man måske kan høre en jyde taler jysk, så er der bare også noget om det her, det smager for meget af AI. Ja, så man kan netop gå ind og teste andres tekster, som Peter siger der. Ja. Må jeg lige runde af med en ting, med, fordi jeg har også snakket med det her værktøj. Jeg bruger kun ZeroGPT til at teste nogle ting, hvis jeg... Altså det er klart, det der tekst, jeg lige har set, der behøver jeg slet ikke at teste noget, fordi jeg har 100% skrevet det selv. Jeg har brugt det til noget at rette noget komma og sådan nogle ting. Det er Leif Carlsen-tekst. Hvis jeg har brugt den, så kan jeg til at detektere de der ting, og jeg har brugt noget for at få noget inspiration, så tager jeg det selvfølgelig alvorligt, det den gør. Det jeg ikke gør, det er at gå ind og købe den. Det er jo deres claim to fame, det her ZeroGPT, det er, at du køber en betalt service, hvor den prøver at fjerne de her elementer her. Det ved jeg, at den er faktisk ikke særlig god til, fordi der er nogen, der har prøvet at købe det, men det er sikkert, fordi den skal bare et lille sprog eller område. Så hvis den skal prøve at gøre det bedre, så kan den ikke bruge jeres egen evner. Igen, brug jeres egen kompetencer til at få det til at smage af jer. Yes. Ja, så kommer der et meget godt spørgsmål her fra Marianne. Sparer I tid, eller er produktionstiden blot rykket over til prompt og dialog med AI-værktøjet? Altså jeg vil sige, for nye, altså nu kan man sige, vi har jo skrevet indlæg i 11 år, så vi har masser af indhold, som vi kan genbruge, og vi bruger også ting igen på vores forskellige kanaler. Så der kan man sige, der hjælper den i hvert fald med, at det er nemmere lige at få lavet et blogindlæg om til et indlæg, eller den anden vej. Altså, så der kan vi, kan man sige, på en hurtig måde, og en mere effektiv måde, få lavet noget genbrug af noget af det indhold, vi allerede har. Der, hvor vi selvfølgelig bruger tid stadigvæk, det er jo, når vi skal skrive nye opslag. Og faktisk så vil jeg lige gerne komme med det eksempel, at jeg har lavet et indlæg omkring, at vi skulle holde det her webinar. Og den tekst, den kom til mig. Altså, jeg sad bare og skrev. Men det kommer an på, hvordan man har det. Ikke altid teksten, den kommer, men den kom rimelig hurtigt, og så kørte jeg den jo selvfølgelig lige igennem for at tjekke stavefejl og så videre, live fik set på den. Så den her tekst var jo meget anderledes end den, som vi har postet på vores virksomhedsside, for eksempel. Så altså, jeg tænker sådan over en bred kamp, så er vi blevet mere effektive, men vi bruger selvfølgelig også meget tid, Leif bruger især meget tid med at få lavet de her prompts og udvikle dem osv. Men jeg tænker også, at det bliver bedre. Vi får et bedre resultat, så man kan jo altid sige, hvad vægter sig mest. Men jeg synes, at vi får skrevet nogle bedre tekster. Det er altid godt at have nogle andre øjne på, end når vi bare selv sidder og skriver. Som Jane, hun egentlig også skrev lidt før, man bliver nogle gange lidt hjemmeblind, eller sådan sniblind på sine egne tekster. Så det er altid godt, at der er andre, der ser på dem. Ja. Jeg vil altså lige for at supplere det, Eva siger, altså for mit vedkommende, Marianne, så er produktionstiden på ingen måde rykket over i prompt og dialog, fordi det er stadigvæk, altså der, hvor jeg måske er lidt gammeldags, det er sådan lidt, og også er bare realist, det er, at hvis jeg skal klappe mig selv på skulderen, så kan man sige, der er jo en grund til, at vi har lavet det her i 11 år, og har tonsvis erfaringer, lavet alle det, nu så jeg selv 160 blogindlæg og næsten 100 podcaster, alt muligt. Vi har så meget indhold, og vi har lavet det fra bunden, vi har lavet det. Så for mig, når jeg skal sidde og lave et indlæg, så helt overordnet, så går jeg bare til tasterne, begynder at skrive selv, fordi jeg vil gerne have det til at være et live-opslag. Hvis jeg skulle til at begynde at prompte med noget, hvor jeg siger, at jeg kunne godt tænke, nu finder jeg bare på et emne, jeg kunne godt tænke mig at lave noget omkring, hvordan man arbejder med at bruge Sales Navigator til lead-generering på LinkedIn. Hvis jeg skulle sidde og prompte den for at komme frem til noget af den der idé, jeg har, det vil tage længere tid, tror jeg, end jeg skulle sidde og skrive det der indlæg, og det vil lede mig ud nogle veje, hvor den prøver at gøre noget, hvor den tager et land fra USA og sådan nogle ting. Så for mit vedkommende, der starter jeg stadig fra bunden. Der, hvor jeg selvfølgelig får hjælp, det er, hvis jeg mangler idéer, eller
tænker, at der mangler simpelthen noget indsigt i, så begynder jeg jo at få den her. Men derfor kan det godt være, at jeg har lavet en outline eller noget, hvor jeg så siger, jeg har egentlig lavet de her 500 tegn her, men jeg har brug for noget mere input, eller jeg synes, den er lidt tynd. Er der noget, jeg mangler i det her ting? Så begynder jeg selvfølgelig at bruge prompten. Og så, som Eva også siger, et eksempel, jeg kunne komme med, det er jo, hvis nu, at Eva har lavet vi lavede det faktisk som eksempel i sommerskolen, Eva, med det her med, at du havde lavet Eva havde lavet en PDF, altså som et dokument eller karuselopslag omkring, var det, om man huskede at sende personlige invitationer. Der har vi prøvet at lave den og sige, men den kunne jeg egentlig godt tænke mig at lave en afstemning af, men så i stedet for, at jeg lige skal selv sidde og køre det hele igennem, så tog jeg jo PDF'en, som Eva har uploadet, og så siger jeg til indholdspotten, der brugte jeg også vores egen indholdsbot at sige, jeg har brug for at prøve at få lavet en afstemning ud af det her ting her. Kan du prøve at tage essensen af alt det, Eva skriver, og så lave det om til den? Og der vil jeg sige, i det tilfælde, fordi det var et stykke super godt indhold i forvejen, så lavede den jo faktisk noget, hvor jeg måske kunne bruge 80-90% af det. Men det var fordi, den var baseret på Evas tekster. Så der kan det give god mening, og der bliver det mere prompting og dialog. Og det er fordi, vi har noget at arbejde med. Skal jeg starte fra bunden, så skal jeg virkelig have en nedsmeltning rent skrivemæssigt, have en skrivekrise. Ellers så har jeg ikke brug for, at det er den, der skal sidde og skrive for mig. Det gælder mig, det er ikke sikkert, det gælder andre. Nej, altså man kan så også sige det der med, som der er Jane lavet, hvor man ligesom får den til at komme med nogle forslag til overskrifter på indlæg, så man ligesom får lidt ny inspiration, fordi tit så, hvis vi skal skrive om lidt det samme, bare på en anden måde, så bliver det sådan netop lidt det samme. Så derfor er det meget godt, at der lige kommer nogle nye idéer ind. Og det er tit nogle gode overskrifter faktisk, så kan det godt ske, at de lige skal rettes lidt til. Men så kommer der i hvert fald en ny vinkel ind på noget af det, som du skal skrive. Ja. Og som du også selv skriver, altså du kan også hurtigt selv lave basis, altså hvis man, jeg ved ikke, hvor man er vant til, men dem, der er vant til at skrive, de kan jo normalt godt få noget fra hånden og få det ned på noget papir eller på computeren. Så det kommer an på, hvor god man er til at skrive, og også man lige har en idé til det, man skal skrive om. Nogle gange er det netop bedre, at tingene bare kommer til en, end man har, nu skal jeg skrive om det her i den her uge, så der kan der godt komme sådan en skriveblokering overhovedet, altså, så man slet ikke kan komme i gang. Så nogle gange er det måske bedre lige at få skrevet om det, men lige tænker, det har jeg lige energi til at skrive om i dag. Ja. Også fordi man kan så sige, hvis vi lige blander en anden ting ind i det, Eva, det er også, vores generelle anbefalinger er jo for langt de fleste. Det er jo, at man skal måske poste 1-2 gange om ugen på LinkedIn. Problemet er nemlig, hvis man begynder at gå op i, at det skal være 3, 4, 5 gange, så synes jeg bare igen og igen, jeg ser, så går det voldsomt ud over kvaliteten og voldsomt ud over relevansen. Og der kan man sige, der bliver også bare meget fristende, altså, at man så begynder at gå ud af i vejen. Men så sidder man og tænker, okay, så er det bare fordi, du gerne vil være synlig i gåseøjne, fordi du tænker, at det handler om frekvens. Men netto vil jeg påstå, at de der opslag der, det er meget få, der får noget ud af det, fordi de får ikke den der rækkevidde, de får ikke det engagement, fordi folk kan se, at det ikke er så godt skrevet. Så er det altså bedre at skrue ned fra frekvensen, og så igen være mere orienteret mod, at det skal være noget, der er noget energi ud i, så bliver det som regel også nogle gode opslag på den her måde. Ja, Peter han spørger her, om der er nogle idéer til, hvad han kan viderebringe til jobsøgere, altså i forhold til at bruge AI. Så vi er bare jo lidt inde på, hvordan man kunne få den til at hjælpe, men jeg synes også, du har også en god historie fra en af dem fra dit spinninghold, hvordan hun ikke skulle bruge AI til jobsøgning. Jeg underviser i spinning her i Birkerød på gang om ugen, og der var der en af deltagerne, som jeg talte med, fordi hun har spurgt ind til noget med LinkedIn og hvor jobsøgende. Hun havde jo så også begyndt at bruge ChatGPT. Hun havde bare sådan en, jeg spurgte, hvordan det gik, og hvordan hun arbejdede med det, og der var den umiddelbare konklusion fra hendes side, det var lidt, at når hun havde lidt travlt i, og egentlig bare var lidt doven på det, og det skulle gå lidt hurtigt, og hun skulle sende nogle ansøgninger, så brugte hun ChatGPT, og så var der nærmest 100% afvisningsret, hvor når hun satte sig ned, selvfølgelig brugte ChatGPT til nogle analyser, nogle undersøgelser, nogle ting, brugte det som noget forberedelse, og når hun selv skrev at de motiverede ansøgninger, eller det motiverede CV, så fik hun dialoger, og nogle gange kommer hun også til samtale. Vi skal ikke gøre det til en analyse på basis af en person, men hun var i hvert fald meget klar i spyttet med at sige, når hun brugte ChatGPT, så fik hun afslag. Så det er i hvert fald måske en læring, Peter, at jeg synes, det er en god idé at bruge ChatGPT, lidt ligesom jeg gjorde i eksemplet med at blive tydelig omkring de der ting, men
den kan jo analysere nogle ting. Jeg er måske ikke den rigtige til at analysere, om jeg er min styrker, mine svagheder i forhold til job. Så kan ChatGPT være lidt mere lige fremme i bussen med nogle klare meldinger. Så brug det til at få nogle gode analyser på, om jeg passer ind til jobbet, og hvad jeg skal lægge vægt på. Og så skrive ansøgninger stadig selv, som man... altså, jeg tror også lidt... nu ikke fordi det skal være sådan en helt filosofisk diskussion, men jeg har i hvert fald selv en teori, der hedder, hvis vi bruger det her for meget, og den begynder at tage over på nogle ting, så jeg udfordrer mig selv på eksempelvis, nu har vi også nogle kunder i udlandet, hvor vi skriver på engelsk, at jeg tager mig altså i at sige, at jeg skal skrive på engelsk, fordi ellers bliver jeg simpelthen dårligere til at kommunikere på engelsk. Det vil være så fristende at lige at skrive teksten på dansk, og så smide den over i ChatGPT, og så få lavet sikkert en ganske udmærket. Jeg bliver simpelthen dårligere til det. Så vælg nu også jeres kamp lidt med omhu. Det der med at lære, hvordan man finder frem til hashtags, det synes jeg ikke giver værdi. Brug en hashtagbot. Det der med at tage kommakurser, brug en analysebot til det, eller en korrekturbot til det, og ting. Vælg de rigtige ting. Pas på med, at man bliver for doven ved at bruge AI, vil jeg i hvert fald sige. Ja. Så har vi også lige fra Susan, hun spurgte, og det må undskylde, jeg ikke lige fik den taget før. Jeg håber, du er med stadigvæk. Vil I anbefale, at man tager et grundkurs i brugen af kunstig intelligens og ChatGPT sådan generelt? Jamen, det tror jeg da bestemt. Altså, man kan sige, der er jo mange måder at få kursus i det. Nu kan jeg bare tage min egen læring. Det er, jeg har set masser af YouTube-videoer og sådan nogle ting, men der tror jeg er gået lidt koldt på den, fordi alle de handler om see this video and become 10x productive. Altså, de er skåret på samme lister, det bliver sådan meget højt flyvende. Så kan du gøre det, så kan du gøre det. Altså, jeg synes, jeg har lært mere ved enten købe mig til noget træning i det, eller som du også lidt siger, man kan måske tage et grundkurs eller nogle mindre kurser. Vi har jo selv gjort det i vores LinkedIn sommerskole, som kører her for tiden. Vi kommer også til at have det i vores efterårsskole. Der har vi simpelthen dedikeret det et helt modul. Egentlig meget noget af det, I ser i demonstreret form her som eksempler på den, det er egentlig noget af det, vi har trænet folk i som en del af sommerskolen her, også til efteråret senere, hvor vi simpelthen, og deler også de her prompts, træner folk i at bruge de her prompts. Og det er i hvert fald på et niveau, hvor folk kan være med på. Så det kunne give meget god mening, afhængig af, hvad du gerne vil have ud af det, synes jeg. Ja. Yes. Ja. Jeg ved ikke lige, om det er mere en kommentar fra Marianne her. ChatGPT tone of voice er meget tydelig, når man først begynder at arbejde med det. Jeg har set det hos unge, der løste opgaver på handelsskolen, og det er helt rigtigt, det bliver ligegyldigt. Ja. Jamen, det er rigtigt. Hvis ikke man gør noget, så kommer det til at smage af ChatGPT på den ene eller anden måde. Og det er jo lidt ærgerligt, fordi det bliver lidt tilbage til det der Morten Mønster, hvor han jo sådan underbygger det i hans nyhedsbrev, også med sådan rent videnskabeligt, det der med, at vi har en bias omkring noget, og hvis vi fornemmer noget er lavet af det her, eller vi ligefrem får at vide, at det er lavet, så sker der noget med vores opfattelse af de her ting her. Det vil være lidt ærgerligt, synes jeg, uanset om man er elev, eller om man sidder selvstændig, eller man er ansat medarbejder et sted. Ja. Yes. Ja. Yes, der er ikke lige flere spørgsmål, så der er lidt kommentarer fra... Altså, jeg kan se, Peter havde... Ja, det var måske den der kommentar, der er med. Ja. Jeg kan se, mange A-kasser og botter hjælper, men virker det mund. Altså, jeg vil... jamen, det bliver jo... Hvis du bare doven og siger, hey, her er der job, hjælper med at lave og man ikke laver en god prompt til det, så er der jo også grænser for, hvor meget A-kasserne spotter kan hjælpe med. Men hvis man selvfølgelig prøver at bruge den, hvis de har lavet nogle gode spørgsmål, der gør, at den bliver interviewet den anden vej tilbage, så kan det jo godt være, det virker. Men jeg synes jo, det handler jo mest af alt om, at botten fejler måske ikke noget. Det handler om det output, du får, at det bruger du bare som en guidance for at lave dine egne ansøgninger, din eget CV, din egen opdaterede profil. Ja. Ja. Det er godt. Vi kommer lidt til samme konklusion. Ja. Kan man sige. Ja. Brug det med omtanke, men sørg for, at du bruger dig selv mest. Ja, tak for kommentarer og spørgsmål. Det har været virkelig dejligt, at der også kom noget engagement fra jer deltagere. Så tusind tak for det. Ja. Jamen, jeg tror, vi vil runde af, Eva, hvis der ikke er flere spørgsmål. Jeg tror,
Tak for god input. Så vi sender selvfølgelig en opfølgingsmail til jer med link til alle de her gode botter, som I skal være velkommen til at bruge. Så det håber vi, at de får glæde af. Ja. Næste gang, der er webinar, der skal vi tale omkring, om hvorvidt et premium er pengene værd, og jeg kan eventuelt lige gøre det, jeg lige viser allerede her, at den ligger sådan set, hvis lige venter 2 sekunder her, så kan jeg lige dele den over i chatten. Hvis I går og overvejer, om det er det noget for jer, og det skal lige siges, at vi får ikke penge af LinkedIn for at omtale, vi kommer også til at sige vores ærlige meninger, det kan være, at det betyder, at man ikke skal have premium. Men det er egentlig bare for at sige, at det er næste webinar, som kører her om en måneds penge, hvor at man så kan få noget inspiration til, hvad er det for noget? Der findes jo mange forskellige former for premium. Skal man bruge det ene, det andet? Skal man teste af? Hvad anbefaler vi? Hvornår skal man bare nøjes med gratisudgaven? Det er det, der er temaet for næste inspirationswebinar. Så det håber vi at se nogle af jer til. Og hvis I ikke orker at udfylde den der selv, så kan I bare skrive ja tak til webinar, så skal I være manuelt tilmelde jer over i det, bare skrive det i chat. Men ellers så hopper I og tilmelde jer der, hvis I har lyst og tid til det. Jamen, vi ses lige pludselig på LinkedIn. Ja. Og pøj med at bruge AI og blive bedre og mere effektiv på LinkedIn. Tak for det. Hej. Hej.